Ved du hvem? Nej. Hvad snakker vi om? Jeg finder mig lidt stoppet her til sidst. Jeg er i gang med arbejdet, hedder Aber. Som man kan se her, så har vi jo matematik og ikke engelsk. Så i, der skal ikke stå ja der, der skal stå 2 plus 5, hvilket giver 22. Det er nu. Vi skal skrive det i altid efter. Hvad var det, du sagde med, at du består det? Ja, det her var for det sidste. Det som om, der er nogen, der får det efter mig. Hele tiden? Ja. Creepy. Hvad? Skal vi ikke føles hjem? Jo. Så bliver det måske ikke stort lidt så meget. Håber vi. Ja.